Vi automatiserer i forhold til at vores konkurrenceevne, fordi vi er mange folk i den her branche, kan man sige, inden for fødevareindustrien, og vi er jo en lønsom, tung industri i forhold til, hvad andre lande kan. Så vi automatiserer meget alt, hvad vi kan. Ja. Jamen for os betyder det meget, at biler kan hjælpe os med at komme med den rigtige løsning i forhold til det ene enhed, i stedet for at det er flere komponenter, du skal sætte sammen på den måde. Det kører fra dag 1 af, og det er jo, kan man sige, state of art, en Rolls-Royce model, vi har fået sat ind her. Så det er vi rigtig glade for. Så vi stopper ikke med at vækste nu her. Da vi ligesom lavede det her projekt, kan man sige, der har vi også lavet råhuset til, at vi er klar til at vækste og udvikle og lave en ny linje. Jamen AGV'en betyder jo noget for os i forhold til de kvadratmeter. Alle inden for fødevareindustrien ved, at kvadratmeter hver eneste det tæller for os, når det er. Og her, det er minimalt, hvordan bruger plads i forhold til at manøvrere rundt på. Ja. Vores kollegaer, alle medarbejderne, de synes rigtig godt om AGV'en. Den er super effektiv. De håndterer den på den måde, at man går hen og prøver den af, også lidt sikkerhedsmæssigt for at se, om det stadigvæk fungerer egentlig. Ren arbejdsmiljø, sæt på en truk dagen lang på eventuelle humpler og alt sådan nogle ting, det har ikke noget gavn for et menneske. Så på den måde, så rent ergonomisk, der er det super godt at have en til at flytte de her paller her. Så hellere bruge hjernen noget mere, som vi egentlig også gerne vil, kan man se i de folk, som vi får til på arbejdsmarkedet nu her.